Jeg har det fint. Nå, det er godt. Lidt ked af det. Er du ked af det? Nå, jamen, det er klart. Ja. Og se, en afkryds gå ned var ekstremt, men det er fint nok. Har du ikke gået helt med? Jamen, jeg var bare på en øvetur, hvor jeg legede med forskellige ting på ubåden, og så gik der en, så opstod der en fejl på hendes ballasttank. Okay. Som ikke var særlig alvorlig, indtil jeg prøvede at reparere den. Nå. Så blev den pludselig meget alvorlig. Okay. Og så tog det cirka 30 sekunder for en afslutning at synke, og jeg kunne ikke lukke lure eller noget som helst. Så, men det var måske også meget godt, så var jeg jo stadig glad dernede.